vælger at sende en video ud, som man har gjort meget ud af med store grafiske billeder af tidsforsøg i Dannebrog og det svenske flag. Sender man ud til hele Folketinget, vi alle sammen udsætning på e-mail. Man vælger et sted herovre, der er et centrum for dansk kultur. Man gør alt, hvad man kan.